Hej og velkommen til TV Glad Umrå her på Madevej. Jeg hedder Tobias. Og jeg hedder Tommy. Og vi har nogle sindssygt varme programmer til jer i dag. Ja, det har vi sørme også jo. Det vi skal starte med, det er, at jeg skal på date med City Singler. Altså helt ærligt, Tommy. Nu hvor du har været på date, kunne du så ikke tage mig med, så kunne vi jo dele to i hver? Ja, det diskuterede vi også sidste gang i år. Altså, to det er godt, men fire det er bedre. Men først, så vil jeg gerne lige fortælle dig den der historie der med, hvordan min date gik med City Singler. Ja. Ja, I kan jo også lige høre med, siger jeg. Altså, ser du, jeg var jo ude hen ved kiosken, og så købte en avis. Kontaktannonce. Lad mig se. Søger en sød fyr. Det er der så mange, der gør. Søger en med grøn skjorte. Og en grøn t-shirt. Det er mig! Lad mig se. Nu skal jeg lige se, om jeg kan... Ja. Ja, hallo? Ja, goddag. Du taler med Tommy Hansen. Ja, dog. Jeg har lige set din kontaktannonce, og jeg vil høre ad, om vi kunne mødes. Ved Sønderjyllandshandlen. Klokken 2. Ja, det lyder helt perfekt. Så ses vi derovre. Undskyld, hvad siger du? Om du må tage dine veninder med? Hvor mange taler vi egentlig om? 3? Ah, bare tag dem med. Så jo flere, jo bedre. Men klokken 2, ja, så ses vi der. Ja, hej. Juhu, jeg har en date. Lige bukser, lige gået nummer. Nej, det er for langt. Det er dem i starten. Okay. Jeg mangler faktisk en knap. Jeg prøver, at jeg trykker mig. Hej. Hej. Jeg skal jo på date med en af jer. Hvem er jeg, har I egentlig snakket med? Det kunne godt have været mig, men jeg har så mange. Jeg tror faktisk måske, det er mig. Ja, men jeg havde måske håbet, at vi kunne være alene, der kom, men så... Nå, vil jeg gerne med. Jeg vil rigtig gerne med. Ja. Ja. Hej. Det kan du godt. Hej, Sofie. Hej, Tommy. Og det her, det er mine veninder. Hej, det er Louise. Ja, Tommy. Hej, Trine. Tommy. Hej. Hej. Jamen, så må du lige blomster være til jer alle sammen. Du må lige stå dernede, det er flot. Men vi skal også lige finde ud af, om du kan med mine veninder, hvis vi kan finde ud af. Skulle vi ikke alle sammen gå på date, så? Jo, men... Har du noget imod det? Nej, det kan vi da godt. Hvad siger du, Tommy? Jamen, jeg har ikke noget imod det i hvert fald. Men ellers så tænker jeg på, at nu man er på date, så kan man jo lige så godt stille spørgsmål til hinanden. Så lærer man også hinanden at kende. Ja, lige præcis. Ja. Jeg har i hvert fald forberedt nogle par spørgsmål til jer. Okay, du spytter bare ud. Skal vi så ikke lige sætte os til rette? Ja. Stor mundfuld, sådan 4 piger. Ja. Jeg tror, du bliver glad. Jeg tror også, jeg lige tager en stund. Der er også et par børn jo. Altså. Ja. Der bliver lidt 6-7 stykker her, ikke? Ja. Ja, men hvordan går det egentlig med jeres turné indtil videre? Det går rigtig godt. Ja, det går faktisk fantastisk. Det er så sjovt. Og det var da godt. Ja. Ja. Den show, I er i gang med at lave nu her, den vil jeg gerne lige have omformuleret. Mm-hmm. Dem, som ikke har set jeres show endnu, jo, hvad kan de egentlig forvente i den her show i forrige? Det er meget frækt, det her show, kan vi så godt sige. Mm-hmm. Men så er det lidt mere voksent og meget selvironisk. Mm-hmm. Ja. På en anden måde, end vi har været i de andre shows. Okay, spændende. Ja. Nu er jeg simpelthen nysgerrig om, hvordan jeres sammenhold er egentlig. Jeg har jo tjekket på jeres Facebook-profil, og der ser det jo altså ud, som om I har en rigtig godt forhold til hinanden. Ja, det har vi også. Ja. Vi kender hinanden rigtig godt. Rigtig godt. Det er også derfor, det er fedt, at vi skal på date. Alle. Ja. Ja. Altså, hvis man tager den ene, tager man vel alle. Ja, det er man nødt til. Ja. Vi har været on the road i 4-5 år nu, så vi kender hinanden rigtig godt. Det er rigtig dejligt. Nå, det var da godt. Altså, vi har selvfølgelig alle sammen fejl og mangler, men hvis man tager... Nej, jeg har ikke talt fat. Hvis man nu tager lidt af den ene,
Altså lidt af fra ellers alle sammen, så har vi en perfekt kvinde. Så det kan du sådan, det kan du bare ligesom... Ja. 4-1. Ja. Ja, 4 er bedre end 1, som man siger. Det var men altså det er et stykke tid siden, jeg sidst har snakket med, en af mine gamle kollegaer for Tim Gladdag. Altså Kaja, du var jo ikke med sidste gang, jo. Men I andre, kan I huske, I fik sådan nogle større stak kort, hvor der stod nogle stikord. Yeah. Og så skulle I snakke om hjemmet. Yeah. Ja, det skal vi ikke lave den her gang. Men jeg har forberedt nogle andre spørgsmål, som jeg kalder for fodder eller faktor om mænd og kvinder. Mm. Okay. Og det gode ved det er, at der er ikke nogen rigtige eller forkerte svar. Nej, det er skønt. Pointen er med det, at jeg kommer med en spørgsmål, og så kommer I selv med jeres ærlige mening om, hvad der er rigtigt og forkert. Mm. Okay, ja, det er godt. Mm. Kan man vinde noget? Nej, egentlig ikke. Nej, men er I frisk på det? Ja, vi er meget nærmere. Jamen, så kommer den første her. Når det angår sådan noget med kæresteforhold og sådan noget der. Hvis man skal finde... Nej, hvordan skal man egentlig formulere det? Jo. Er det rigtigt, at de søde fyre, de kommer til sidst? Jeg tænker sådan lidt på, hvis kvinder de søger efter den perfekte fyr, jo, så siger man jo, jamen den søde fyr kommer jo til sidst jo. Altså han vender længe nok. På den måde. Ja. Altså, det gør han jo ikke altid, men altså... Måske kan man ikke generalisere, men på mit vedkommende var det, havde jeg da i hvert fald været igennem nogle stykker, inden jeg fandt min dejlige mand. Jeg tror måske som kvinde, at man tit sådan, i hvert fald når man er yngre, elsker at kaste sig ud de der sådan lidt umulige forhold og lidt umulige mænd, fordi det synes man er sjovt. Og så til sidst, så orker man ikke det mere, og så måske da man var yngre, så synes man, at de søde mænd var lidt kedelige. Mm. Og så lige pludselig, så finder man ud af, at det er sgu også meget rart, at de ikke er alt for besværlige, alt for umulige. Mm. Og så... Og selvoptaget, ja. Det er godt at ende med en sød mænd. Ja, selvfølgelig. På den måde kommer Men det er også godt at have været igennem nogle umulige. Ellers så havde det ikke ordentligt. Vidste man ikke, hvad det var, der var søgt? Nej, det er det. Det var da meget godt. Så kommer det næste spørgsmål. Ja, det kan godt være, at jeg er lidt under den jo i hvert fald. Er det godt eller skidt ved mænd, at de er under tøflen? Synes du, mænd er under tøflen, da Tomme? Altså, jeg har i hvert fald fået at vide dengang, jeg var i den forrige forhold, at jeg var under tøflen. Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at mænd de selv sørger for ikke at være under tøflen, for så har kvinder mere respekt for dem. Mm. Så vi bliver ved med at skubbe vores grænse, og vi bliver ved med at putte alt muligt ned over hovedet på dem, indtil de selv siger, nu stopper du. Mm. Og det skal de måske bare gøre noget før, og inden de ryger under tøflen. Præcis, og måske også nogle gange er det i hvert fald fedt. Det får jeg i hvert fald at vide med i forhold. Mm. Nu stopper du, og det synes jeg faktisk nogle gange er rigtig fedt. Nå, jeg synes faktisk, det er vildt ufedt, men overordnet set kan man godt se, det nok er meget godt. For man vil jo heller ikke bare have sådan en helt slatten tøffel. Nej. Altså. Jeg får nogle gange at vide, at min mand er, at jeg skal tage flyverdragt på og gå ned i gården. Mm. Og lege lidt. Og lege lidt, det sande. Så kom tilbage med kattelort. Ja, med kattelort. Mm. Ja, okay. Men en mand, der ser fra, er meget sexy, synes jeg. Mm. Ja. Okay. Er I friske på den næste? Ja, så frisk. Er det rigtigt, at kvinder bruger mere tid på at være inde i en butik end mænd? Ja, ja. Det er meget rart. Bortset fra Silvan. Altså, mænd, de kan jo også godt. Altså, de gør ikke ret tit alene. Okay. Jeg synes, det er meget... Ja, men de går med min mand, der går der altså 2 minutter siden. Også lige. Men kommer vi forbi Silvan eller byggemarkedet, så er det mig, der siger, kommer du ikke snart? Der er altså lidt anderledes, fordi min mand kan slet ikke til Silvan og heller ikke shoppe, men hvis han kommer ind i sådan nogle tegneserieforretninger, så er han helt begravet eller fone eller sådan noget, så det er så mærkeligt. Så det kommer lidt andet på, hvad for en butik det er. Nå, okay. Men generelt tøjbutikker, det er jo her bare. Mm. Ja, det kender jeg godt. Men den fjerde spørgsmål, den lyder sådan her. Er det rigtigt, at mænd ikke skal høre, hvad kvinderne siger, men hvad de mener? Er det rigtigt, at mænd skal høre? Ja, de skal jo selvfølgelig også høre, hvis vi siger, men kvinder siger jo tit sådan, vi snakker og mener noget andet. Så det ville jo være dejligt med en mand, som ligesom kunne forstå, hvad man egentlig mente. Men man kunne jo også bare sige det, man mente. Og så. Men det er også dejligt, at du ved, hvad man tænker. Det er også først nogle gange, når man har fået snakket sig varm, at man egentlig kan finde ud af, hvad man egentlig mener. Formulere det, ja. Kvinder snakker jo meget generelt, for at komme hen til, hvad det egentlig drejer sig om. Ja. Okay. Jeg har stadigvæk lige nogle få spørgsmål tilbage, jo. Skal vi bare tage dem? Ja, du skal det. Ja. Den her kan godt lyde indviklet, hvis nu jeg læser det op. Er det rigtigt, at mænd de tror, at de skal løse kvindernes problemer, når de bare vil snakke om dem?
Ja, det er det rigtigt. Ja. Det er så rigtigt, når jeg siger, jeg kan sige til min mand, så skal vi lige have gjort det, og så skal du også, det er jo også irriterende, at toilettet drypper, og så siger han, er det, skal jeg ordne det? Er det nu, jeg skal ordne det? Fordi det altså, klokken er 12. Nej, nej, det er bare på et tidspunkt, ja, hvor du gerne jeg selv siger tænker. Bare, at jeg synes, det er lidt irriterende. Men det er sådan noget, er det nu her? Ja, jeg har løst det. Jeg er begyndt at sige til min mand, det her, det er bare en lytter. Mm. Det er en god idé. Inden jeg går i gang. Du behøver ikke komme på bordet og løse problemet. Ja. Ja. Det er bare en lytter. Jeg har meget brug for luft. Ja. Ja. Så kan du skrive det ned på en sæde og huske det. Jeg har nogle gange. Og jeg kom til at spørge ham ad, hvad skulle vi lave resten af dagen? Og han blev faktisk en lille smule irriteret, for han troede, det var fordi, jeg ville give ham nogle opgaver. Nej. Men jeg mente af hjertet, hvad skal du lave resten af dagen? Nå, af interesse. Af interesse, hvad har du tænkt dig at lave? Nå, det var simpelthen bare interesse. Så har du sådan, hej, synes du ikke, jeg laver nok? Jamen, det var slet... Oi. Jeg har nogle gange tænkt, at jeg skulle ringe til en veninde på vej hjem, fordi altså, det skulle man næsten gøre hver dag, fordi jeg synes, man har en tendens, jeg har i hvert fald, når jeg kommer ind ad døren, så alt muligt, man har tænkt i løbet af dagen, og tænkt, at man lige skal vende. Tænk, hvis man lige kunne have ordnet det med på vejen hjem fra arbejde, eller hvor man nu har været, så behøver han ikke ligesom være offer for det, for det kan for mig. Det går ikke altid lige rum. Du ringer bare. Ja, så vi skal lave sådan en lille kæde, hvor vi lige kan ringe til vores mænd. Ja, nu fik I i hvert fald bekræftet, det min bog sagde i dag, det var rigtigt. Ja. så den næste, jeg ved ikke om den går over på bæltestedet. Kan kvinder være kredsen, hvad det angår mænd? Den var lidt fræk. Ja, den var lidt fræk. Altså, hvad er kredsen i forhold til under bæltestedet? Jeg har bare oplevet, der har bare været nogle piger, der ligesom siger, ah, du er ikke lige min type, og sådan noget der. Ligesom som om de leder efter den helt rigtige type. Ja. Kvinder er jo enorme... Men gør mænd ikke det også? Ja. De tager bedre, hvad man kan få. Jo, må tage, hvad man kan få. Ja. Så du er ikke så kredsen, Michael. Det er meget godt at vide, når vi nu skal på date. Ja. Ja. Men det er jo også noget, altså, jeg ved ikke, om det, men det er jo noget med, om den er der, ikke? Altså, hvis man ikke synes, at man er tiltrukket af en mand, så er det jo... Så er det jo bare sådan, det er. Det er jo også noget med kemi og hvad der passer sammen. Så. Ja. Fordi for eksempel så har jeg hørt om folk, der har oplevet, at så har de været i et forhold, og så synes de alt ved den. Der var en masse småting med personen, der irriterede dem, og det er jo sådan nogle visuelle, altså som, så har han også en skæv næse eller en knop der eller sådan noget. Men så ved jeg så, at så har de været i et nyt forhold, hvor de så bare sådan elsker personen med hud og hår, og så er det sådan en lille mærkelig grim type med netop alt muligt, men det har jo egentlig ikke noget at gøre, som du siger. Mm-hmm. Det er jo, hvis den er der, hvis kemien, og hvis den er der, så elsker man alle de skæve mennesker. Så bliver man forelsket i de skæve mennesker. Ja, det er præcis, det er dejligt. Ja. Okay. Så er jeg lige to spørgsmål tilbage. Skal vi lige nappe dem også? Ja. Er det rigtigt, at hvis en mand er i dårlig humør, så skal man lade ham være i fred, indtil han selv er klar til at snakke om, hvad der plager ham? Ja, måske. Det der med manden går ind i sin hule, det er helt rigtigt for min mands vedkommende. Er det noget, du giver os, faktisk? Jamen, nej, det var noget, jeg havde læst i den her bog her, og så skulle jeg lige... Hvad er det for en bog? Mænd er fra Mars og kvinder er fra Venus. Lige præcis. Det har jeg også læst hver gang. Ja. Altså, er det... Ja, jeg synes det... Det er sådan, at kvinder også, det kommer meget på lige, hvad det er for den menneske, man har med at gøre. Ikke? Kvinder kan også være sådan. Jeg synes, jeg kan mærke på min mand, hvis han har noget, der virkelig går på arbejde, så skal jeg lade ham være lidt. Ja. Så er det sådan lidt, og så er det, at kvinden skal lade være med at tro lidt, det er mig, der nu gav den, så er det bare sådan, okay, han kommer tilbage. Fordi hvis man vender den om, så vil vi jo egentlig gerne have, hvis vi gik rundt og var lidt sådan, at han sagde, at hvad er der skal der noget lege med at snakke med, om, ja, det vil jeg gerne. Åh, du siger det. Jeg vil lige få en kop og kaffe. Tak. Der er vi faktisk meget forskellige. Ja. Ja, det er godt, du har læst den bog, så er du godt rustet til vores date. Men jeg kunne læse halvdelen af den. Men kunsten er jo at respektere forskelligheden. Ja. Okay. Fordi, ja, er det vist sagt. Så vi kan lige nå den sidste, hvis det var. Ja. Er det rigtigt, at det er sundt for mænd og kvinder, at de ser på andre mennesker end sin kæreste på gaden? Altså, som kigger og flyttende? Jamen, forestil jer, hvis jeg gik med en kasse, det har jeg jo ikke, men hvis jeg havde jo, så en tidspunkt, så ser jeg nok et eller andet pænt pisse, som går forbi, så kigger jeg lidt på en, selvom jeg har en i forvejen. Er det ikke sundt? Det tror jeg også. Ja. Altså, måske ikke sådan meget demonstrativt, meget sult, hvis man går med sin kæreste i hånden, men jeg synes da hele tiden, man skal blive ved med at holde sig flyttende. Ja. Det er da også en måde at være... Det kommer man lige ud af, hvad man kigger på, ikke? Hvis han bare kigger sådan, så bliver det lige sådan en lille smule.
Hov. Det tror jeg for at holde sig selv i live, ja, og det ikke... Ellers så vi kigger da også efter med. Ja, det gør vi da. Min mand, han sagde engang, vi sad på en café, vi havde været der 2 dage i træk. Anden dag, vi var der, så sagde han, det er utroligt, kan vide, om de kun hyrer piger med store bryster her? Nå, det har du så siddet og lagt mærke til de her 2 dage, at de alle sammen havde store bryster. Det var jeg lidt ærgerlig over, at jeg havde lagt mærke til. Så havde jeg nok, hvis jeg havde set, at jeg havde gået hen på en anden café, der er meget bedre herovre. Ja, herovre. Det er bare kun, jeg ved godt, det er sådan en Tyrol og sådan noget, men det er mig. Jeg synes, det er okay, at jeg kigge. Hun har nok ikke noget problem. Nej, appetit uden spis hjemme. Sådan. Jo. Det er okay. Det er dejligt at flørte. Man får også selv bekræftelse af det, at flørte med andre. Så bliver holdt. Man får jo... Ens mands blik er sparet for meget ved, at man lige får noget bekræftelse. Ja, og jeg synes, det er gode, sunde forhold, når den anden i forholdet bare bliver glad og stolt, hvis der er nogen, der synes, at ens partner er lækker. Mm. Præcis. Okay. Så man, ja, og hun er min. Ja, så blev jeg da i hvert fald klogere. Yeah. Men det var sådan set det, jeg havde at stille jer. Hvor fortsætter vi så fra her? Går vi to afsted, så er vi ved med. Men altså, når I er fandme er sjov, så kan vi måske møde dig over ved poppen, hvis det var. Alle fire? Altså, eller vil du bare have? Det kunne også være sjovt. Jeg kan godt tage jer alle sammen. Ej, hvor er det godt. Vi ses på en modig mand. Yeah. Det vil vi glæde os meget tak for i dag. Ja, og tak til dig. Vi ses. Hej. At vi gik over til poppen med efter showet, og hvor vi fik også en lille en. Altså helt ærligt, Tommy, du må jo ikke drikke på arbejde. Det var også i fritiden. Jeg vil, Tommy. Og... Men Tommy, næste gang vi er skal med på den date, slut, finale, punktum. Okay. Hvis jeg skal på dobbeltdate, så skal jeg nok tænke på dig. Ja, men vi må jo hellere komme videre. Vi skal på en lille tur til Rømø, ja, var det ikke? Jo, det er fuldstændig rigtigt, Tommy. Ja. Det er et program med vores to yndige reporter, Christina og Tanja, som har taget en lille varm tur til Rømø. Så det lyder da helt spændende, så følg med her. Ja, prøv at følge med her. Der skal vi besøge Bente, som er naturvejleder på Tønnesgård. Nu må vi hellere se, om vi kan få lov til at prøve noget. Ja. Det håber jeg da også. Altså, når man kommer her til Tønnesgård, så kan man for eksempel komme ind og se vores udstilling. Det er den, vi står her nu. Den er næsten helt ny. Ikke helt færdig endnu. Men man må gerne komme og kigge. For der er masser af ting, man kan klappe rundt på, og man kan kigge på fugle, man kan kigge på får. Man kan åbne sådan nogle klapper, og så kan man trykke på knapper og hylde og sådan nogle ting. Rigtig spændende. Har I så mange turister om sommeren? Uha, rigtig mange. Det er sådan, så jeg er helt træt i benene, når jeg kommer hjem, fordi jeg har været med på rigtig mange ture, hvor vi har det med ude i naturen. Men altså også herinde, hvor folk kommer ind og stiller spørgsmål. Faktisk så har vi 14.000 gæster hvert år. Så det er jo mange. Ja, det er... Og vi er kun 1,5 fuldtidsansatte til at servicere dem. Har I så kun aktiviteter om sommeren, eller også har I også aktiviteter om vinteren? Altså de fleste aktiviteter, de ligger om sommeren. Det er der, hvor folk har tid til at holde ferie. Men så ligger der faktisk også aktiviteter om vinteren, fordi der er mange ting, man også kan om vinteren, som man ikke lige tænker på. Fordi bunkerne fra 2. verdenskrig, der er det jo lidt lige meget, om det er sommer eller vinter. Hvis det er vinter, så er det dejligt varmt nede i dem, og er det sommer, så er det dejligt køligt, så det er jo perfekt, uanset hvad. Men altså også om vinteren, så går vi ud til østersbankerne, og så samler vi stillehavsøsters, som man så kan tage med hjem og spise.
og slipper rav for eksempel. Det er også noget, vi gør. Det er noget, man kan gøre hele sommeren, men det kan man også gøre om vinteren. Der sidder vi herinde, og så har vi sådan nogle ravstykker. De er på størrelse med en lille kartoffel eller med en valnød cirka. Og så slipper man dem. Og det kan man gøre uanset hvert. Og så kan man prøve at tænke på, at det stykke rav, man har i hænderne, det er faktisk cirka 40 millioner år gammelt. Og nogle gange så er vi heldige, så finder vi små dyr inde i dem også. Hvor længe har gården eksisteret? Se, vi har været her siden 1992, så det er faktisk... Nu skal jeg i gang med hovedregning. Det er faktisk 21 år nu. Hvad har der lagt herinde? Faktisk her, hvor vi står nu, der har der stået køer. Så det er en gammel landbrugsejendom. Og før det var en landbrugsejendom, der har det været en valfangergård. Så der har boet Niels Hansen Tønnisser, og hans slægt, hans familie, de drev valfangst. Så det var sådan noget med, at de skulle over i små både, når de kom op til valerne. Og så tog de ud og fangede de her kaskelotvaler for eksempel, eller grønlandsvaler. Og så jagtede de valerne i små både. Og så blev de harponeret. Det er lidt ligesom, der sker i Moby Dick, hvor der er den der store valfangstjagt der også, jo også. Og så har man kogt det der træn. Og det tjente man jo penge på. Så de har jo taget masser af penge med her hjem til. Så kirken er blevet udvidet, og gården her er blevet meget større. Og så på et tidspunkt omkring 1850, der begynder man så mere igen på landbrug. Og så indtil 1942 har det været en landbrugsejendom. Faktisk så var min oldefars bror den sidste, der havde landbrug her. Så det er lige før, det er en familiegård. Hvordan kan det være, at jeg lige fik ideen til en aktivitetsgård? Altså det, der manglede på Rømø, det var faktisk et sted, hvor alle de feriegæster og de lokale, som er herovre, kan komme med ud på nogle af de forskellige ture, som vi også laver. Fordi vi laver rigtig mange ture også ud til Vadehavet og Bunkerne og sådan nogle ting. Så man manglede sådan lidt et samlingssted. Et sted, hvor man kunne mødes, et sted, hvor man kunne gå ind og få noget mere at vide omkring naturen. Så der blev man enige om for, jamen det er nærmere 25 år siden, at nu skulle der laves en Tønnisgård, altså et naturcenter her på Rømø. Hvorfor synes du, man skulle komme herud og kigge? Altså, man skal komme til Tønnisgård, fordi man simpelthen bare skal have den bedste naturoplevelse. Og det får man herude. Man får sus i håret, man får vådtær, hvis man har lyst. Man kan komme ud og mudderbade på vadehavsturen. Man kan simpelthen opleve en hel masse ting, uden at det koster særlig mange penge. Og det er både for helt små, fordi børn under 3, de betaler for eksempel ikke noget for os. Det kommer ganske gratis med. Men altså også som bedsteforældre, så vi har arrangementer til hele spektret. Ja, hvad kan man lave specielt for børn? Altså ganske specielt for børn, så har vi faktisk noget, der hedder Vadehavs Ekspedition for børn, man kan komme med ud. Men man kan også slibe sit eget stykke rav. Man kan bygge fabeldyr ud af muslingeskaller, hvor man klipper dem sammen, eller klister dem sammen med en limpistol. Og så kan man også bygge sin egen rav, og så kan man tage den med ud, og så kan man teste, om den kan flyve i de forskellige vindstærker. Så det kunne vi jo for eksempel gå ned og kigge på nu, fordi jeg har faktisk nogle børn herom, som er i gang med at bygge derop. Så. Se, der er jo allerede nogle børn, der er i gang. Og det vi lige skal have fundet ud af først, det er, hvad for en drage I vil... hvad farven den skal have? Skal den have en blå drage? Ja, det så skal tror jeg. Vi have noget blåt med. Ja. Tager du den? Ja. Så skal vi have noget tape med. Og vi skal have en saks med. Sådan. Jeg laver lige et stykke tape til dig. Så kan du tage den anden side over. Se, så skal vi bruge to, der er sådan halvkorte her. Sådan der. Og de skal sættes her sådan der. Man kan lave nogle sjove haler. Enten så kan man lave dem sådan, at man bare hele tiden, du ved, laver, og så klipper nogle lange strimler, og så taber dem sammen. Men man kan få halen til at sno sig lidt. Og det gør man simpelthen bare ved at tegne et sneglehus. Så man starter cirka inde i midten. Man forestiller sig lige sådan en stor cirkel. Og så tegner man altså bare inde fra midten. Det gør ikke noget, hvis den bliver lidt skæv. Det er der ikke nogen, der kan se bagefter.
Ja, det var da sjovt. Det synes jeg også. Vi har fået en god dag. Ja, det har vi faktisk. Vi har fået lavet en god drage. Ja, det har vi nemlig. Den vil jeg hjemme vise til de andre. Ja, det synes jeg. Det var godt en god tur for Christina og Tanja. Der fik de virkelig lært noget. Ja, det gjorde de sagt sus med os. Og det er jo også en af de ting, man kan gøre jo i løbet af sin sommerferie. Hvis man ikke gider lige gå til stranden eller være hjemme, så kan man jo tage sig for eksempel til Rømø eller en helt anden sted for eksempel. Og ja. Sig mig en gang, Tommy. Hvorfor har du ikke shorts på? Det er fordi, jeg har bukser på. Ja, men hvorfor har du lange bukser på? Jamen, fordi det klæder mig bedst med lange bukser. Altså, dine bukser, dem har du vel puttet i tørretumbleren, så de er krympet. Nej, det har jeg ikke. Jo. Den går jo hele vejen, helt op til din knæ. Ja, burde ikke også det? Nej, det er unormalt med bukser. Det der, det hedder... Hvad er det nu, man kalder det der? Shorts. Ja, shorts. Og hvorfor har du ikke shorts på sådan en dejlig varm dag? Du må da svede. Nej, jeg sveder i hvert fald ikke. Men nu skal jeg fortælle dig noget. Der er flere grunde til, at jeg ikke har shorts på. Den ene, det kan være jo, at det er fordi, jeg ikke gider vise mit behårede ben, jo vel. Og for det andet, er du klar over, at der er sådan nogle bitte små dyr, som der kaldes for tæger? Tager, det ved jeg ikke, hvad det er. Jamen, det er sådan nogle bitte små brune insekter, hvor de finder et eller andet sted, hvor de siger, hvor ser det godt ud, der vil jeg bide. Og så bider de fast, og så suger de alt det blod, de kan. Faktisk, de kan suge nærmest det, der svarer til 2 liter mælk. Jeg er bare ikke bange for at vise mine ben. Nej, men hvis du absolut skal vise mig det, kan du ikke tage en af de der barberingsgrej der, så du kan lige sådan latte dit ben, så du har sådan nogle flotte damelår? Altså helt ærligt, Tommy, du skal lige styre dig, ellers må jeg kille dig for eksempel nu her. kom nu, kille. Hej, Klud. Har du lånt din bil ud til Valjos? Ui. Nej. Lover du ikke blive sur på Valjos? Hvad har Valjos nu lavet? Hej, Klud. Bonjour, Valjos. Min bil. Nej. Du ved det allerede. Jeg venter, Valjos. Okay. Jeg vil ud og køre i din bil. Og du kender godt det der med, når man drikker for meget sodavand, ikke? Ui. Og jeg skulle virkelig sådan, så jeg kørte ud til tanken, og så... Kom nu til sagen, Valjos. Hvor er min bil? Okay. Jeg siger det så. Imens jeg var det på den lille hus, der blev din bil stjålet. Sacrebleu! Jeg er så ked af det, Klud. Men jeg kom til at efterlade nøglen ind i bilen. Valjos, når jeg låner min bil ud til dig, så er det meningen, at du skal passe godt på den. Nu ser jeg den nok aldrig mere igen. Tag det roligt. Vi finder den bil igen. Hvad mener du? Fordi inden røveren han kørte afsted, så har jeg lige skrevet nummerpladen ned. Hvad er der galt? Jeg tror faktisk, den nummerplade, den tilhører din bil, Klud. Nå, det siger du vel ikke.